Til en helt almindelig dansk villavej, og den ser sådan her ud. Den ligger på Frederiksberg. Men helt almindelig er den nu ikke, og det får I lidt mere at vide om lige om lidt. Og i mellemtiden så er vi rykket herover, og jeg har fået besøg af Michael, og nu skal vi kigge og snakke lidt om den her kæmpe kasse, som du har taget med. Men jeg tror først lige, at jeg vil give seerne det her skybrud, som vi havde lovet dem. Så skal lad os prøve at sætte i gang i den. Det her skybrud, Michael, hvad svarer det til? Jamen det skybrud, det svarer til mere, end hvad det regnede med i København i 2011. Det der er kraftigt i den anden jul i 2011. Det er bestemt kraftigt regnet med, ja. Og hvad er det, den her kasse, den viser? Hvad den kan? Jamen det nye ved den her, det er, at det er en permeabel opbygning. Det vil sige en opbygning, hvor vandet løber igennem en eller anden form for belægning i toppen. Det kunne være en belægningssten, en asfalt. Herefter siver det igennem ned til et nyudviklet bærelag, hvor vandet kan stå i. Der er 30% plads til vand. Deri står vand og siver lige stille ned igennem underbunden. Så den her belægning, de fliser, der er heroppe, det er faktisk noget, man kan bruge ude i byerne? Det kan bruges på parkeringspladser, villaveje, mindre veje osv. Og vi kan se i skybruddet, at vandet løber ikke over kassen. Og nu er det jo en testopstilling, men nu vender vi lige tilbage til vores villavej, det er Helenevej på Frederiksberg. Vi har nogle billeder derude fra. Prøv at forklare, hvad var det, der skete derude i 2011? Jamen, Helenevej på Frederiksberg var ramt af det her kæmpemæssige skybrud i 2011, og stort set samtlige kælderbrødre på vejen var overfyldt med vand. Så valgte man her i sidste års tid at få lavet på vejen og renoveret derude, og det gjorde man så med den her opbygning. Og da kom det her skybrud her omkring 1. september, jamen der var der ingen af kælderen derude, der havde vand. Der var det løst. Ja, for man kan sige, man går vel ikke ud af alle mulige steder og bare graver op. Altså det her, det er vel også meget med, hvis man skal anlægge noget nyt eller skal renovere noget, ikke? Ja. Altså det kan bruges til at renovere, og det kan bruges til nyanlæg. Ja. Så at det her, det er jo sådan nogle fliser, og det så vi også der på Helenevej. Det kan man diskutere, hvor rart det er at køre på, men du har også taget den her med. Fordi man kan faktisk også lave det på almindelige veje. Ja, det kan laves med asfalt også. Vi har udviklet en ny type asfalt, hvor der kan til sammen kan lade sig gøre, hvor den er permeabel, det vil sige, hvor vand løber igennem asfaltbelægningen, og så siver ned igennem og ned til underbunden, og så er det væk igen. Hvis man ikke er vant til at bygge veje, og det er nok ikke mange af vores seere, der er, så kan man sige, hvad er det, der er så specielt ved det her? Hvorfor, Jamen det, der er specielt ved det her, det er, at den her type bærelag kan tåle at få vand i sig, modtage en traditionel stabilgrusbærelag. Den kan ikke tåle at få vand, så mister den bæreevnen. Den her, den mister ikke bæreevnen, hvis den bliver fyldt med vand. Der holder den stadigvæk bæreevnen og holder til trafikken. En sidste ting. I jeres branche generelt, også jeres konkurrenter, taler man meget om klima der? Det gør man. Alle er med på bølgen, kan man sige. Alle snakker klima og løsninger til klimaproblemer. Tak Michael, tak fordi du kom også med den her, et skybrud lokalt i København, som vi altså lige klarede. Og så i øvrigt husk i aften, hvis I skal ud og køre, der er risiko for tågebanker og for lokalt let nattefrost.